Hvorfor har du valgt at tage en ventilationsteknikerlærling i dit firma? Det er på grund af, at jeg synes, at branchen den mangler simpelthen nogen, der er uddannet nok. Vi har i mange år været alt for afhængige af at overtage fra smede, som ikke vidste noget omkring ventilationen og ventilationsbranchen i det hele taget. Når han er færdigudlært, så får han Svend, der kan noget. Måske ikke mere end en gammel erfaren Svend, men som i hvert fald kan mere end når du tager dem direkte fra gaden af, som vi jo har gjort i mange år. Ventilationsteknikeren er en 4-årig uddannelse. Det er en vekselvirkning mellem praktik og skoleophold, men hvor man får løn under hele uddannelsen. Det er selvfølgelig noget om at montere ventilationsanlæg, montere kanaler og rør. Men det er faktisk det meste af det. Man kan finde fejl på automatikken, man kan servicere ventilationsanlæg, man kan indregulere luftmængder, man kan indregulere automatik, man kan indregulere vandmængder, indeklima, analyser, man er i stand til at finde fejl på indeklimaet, og så få justeret ventilationsanlægget til rette, til at opretholde rette temperaturer, fugtighed osv. osv. Ventilationsbranchen er i kraftig vækst. Og det betyder blandt andet, at der er mangel på uddannede ventilationsteknikere. Jeg kan belyse det med, at vi har inden for den sidste halve år, er der blevet her på skolen 13 elever færdige. Og alle 13 er blevet hos deres lærermester. Og det er jo et meget god indikering af, at der er behov. Hvorfor skal du være ventilationstekniker? Jeg synes, det er en branche med masser af fremgang. Altså, der er jo alt det bøvl med global opvarmning osv. osv. Og det bliver jo større lovkrav alle mulige steder. Altså i institutioner og skoler og så videre, så videre. Altså, så der er ren fremgang. Jeg synes, det er spændende. Der skal spares på energien, og jo tættere vores bygninger bliver, desto større bliver behovet for tekniske løsninger, herunder ventilation. Det gælder ikke bare inden for nybyggeri, men også i forbindelse med renoveringer. Derfor er der allerede nu hårdt brug for dygtige ventilationsteknikere. Hvad kræver det at tage den her uddannelse? Det kræver, at man er glad for noget af det tekniske, ikke? Og man måske har en lidt interesse for matematik og styringer, automatik, computer og den slags. Man skal være typen, der kan skille et vægur ad og samle det igen. For eksempel, men det gør heller ikke noget, man er interesseret i computer. Meget af det foregår med koder og elektroniske undercentraler og får anlæg til at styre efter det. Man skal måle på elkomponenter også med multimeter og så videre. Nu er du 3 år hen i din uddannelse. Hvad har du været igennem? Jeg har været igennem alt fra styringer til indregulering til optimering af anlæg til lejeskift, service og drift. Ja, jeg skal komme efter dig. Som noget nyt tilbyder ventilationsfirmaerne deres lærlinge, at de kan komme ud i et ekstra praktikforløb hos en ventilationsproducent. Jeg skal lære at se, hvordan anlæggene bliver bygget op fra bunden af, og jeg skal prøve at få det hele i fingrene. Sådan så jeg en eller anden dag står med et problem selv, så kan det være, at jeg kan løse problemet på en eller anden facon. Anders Larsen vil starte i vores salgsafdeling, hvor han vil få indblik i dels tilbudsgivning, beregning af klimacentraler, beregning af ventilatorer, endvidere tekniske specifikationer omkring ventilationsanlæggene. Så vil der være en tid i sammen med product management med et lidt mere detaljeret kendskab til motorer, ventilatorer, hvad der indgår der i. Og så videre til fabrikken, hvor man samler vores klimacentraler, og bagefter i vores ventilatorfabrik, hvor ventilatorerne bliver samlet. Vi har besøgt Per Werther, som blev færdiguddannet ventilationstekniker for 6 år siden. Han er i dag site manager på en del af Tuborg Nord, med ansvar for de tekniske installationer i 7 bygninger, svarende til 75.000 kvadratmeter. Vi drifter de 7 bygninger, alt det tekniske ind, det vil sige varmen, ventilationen, lyset. Og det gør vi med overvågning af CTS, fysisk kontakt med kunder, og kan man sige, hvis der er noget, som jeg ikke kan, el eller VVS, så vil jeg typisk tilkalde en tekniker fra vores back-office-system. Er det noget, jeg lige kan komme over og kigge på?
Og hvis der opstår et problem, og det er sket lige for nylig, hvad gør du så? Jamen, lige i det konkrete tilfælde her, der har vi nogle problemer med nogle, et område, der simpelthen er for varmt. De føler, at de sidder indelukket, og de har ikke nok luft, siger de. Så vil jeg kontrollere, om der var om kølemaskinen kørt, om der var køl frem til, om vi har den rigtige luftmængde til stede til kølebaflen. For ellers så vil du have problemer, hvis ikke du har nok hastighed på. Så vil du få kuldenedfald på. Du kan selvfølgelig kontrollere CTS-anlægget til at starte med, om vi kan se nogle fejl der. Og næste år slutter du. Hvordan sker det? Jamen det slutter ved, at vi har en 10-ugers periode, ligesom de sidste tre forløber, hvor vi kommer på noget kursus og bliver forberedt til vores vendeprøve. Og så har vi så vores 4-ugers vendeprøve der, hvor vi har en masse forskellige ting, vi skal igennem. Som sagt, vi kan trække en serviceopgave af vores anlæg her på skolen. Vi har en masse forskellige anlæg. Eller vi kan trække vores tavler, som vi skal lave noget fejlfinding på. Og der har vi så en sensor og en lærer, som laver nogle fejl, som vi så skal finde. Og man starter jo på et 12-tal, og så kan det kun gå ned og bakke derefter. Som sensor hernede på skolen, kan man jo se, at de er fantastisk dygtige. Man er næsten stolt af faget, når man ser de unge mennesker blive færdige hernede.